Frøken Edith gør mig den ære at danse den næste dans. Ja, hvis de vidste, hvad det pigebarn har været igennem, hvis de vidste, hvor glad hun blev, da deres blomster kom. Det er vel forhåbentlig ikke den lamme datter eller hans penge derude, altså. Nej, hvad regner du mig for? Selvfølgelig er det den unge, smukke Niese. Det er kun, hvis man er i stand til at sætte sig ud over sig selv og sine egne behov, men i sandhed er i stand til at hjælpe et andet menneske. Hun åbner sit hjerte for dem. Og nu skammer hun sig, fordi vi ikke er i.